Vi fik en opgave for at få forældre og elever til at bruge Aula mere, end de bruger Intra. Vi valgte at løse den her opgave med en sjov musikvideo, som melodien er Jul på Vesterbro. Vi prøvede at vise, hvad der er godt fra forskellige synsvinkler, forældre, elever og lærere. Formålet er, at vi tænkte, det ville være sjovt at få lidt humor ind i videoen, så det ikke bare er en kedelig måde at huske forældre på at bruge Aula, når det kommer ud. Formålet er at huske elever og forældre på at bruge Aula, og at de også skal have lyst til det. Derudover så har vi også lavet nogle merchandise, som for eksempel samlekort. Så kan man lave en kampagne i supermarkedet, hvor der kan stå, hvor det kan være med dyr og sådan noget, og så kan der stå noget om Aula. Så tænkte vi også, at man kunne lave t-shirts med Aula-logoer på. Og så kan man også lave nøgleringe og kopper til om morgenen, når man sidder og drikker kaffe. Så kan man lige kigge på sin kop og tænke, hov, vi skal tjekke Aula.